Hej alle sammen, velkommen til den video, der så skal vi lave Jelly Bean Challenge. De kan ikke se den. Og det er Jelly Bean Challenge. freaking gammel. Fuck mig. Og vi spiller det. Nå, Ej, vi skal... August, luk lige. Det var den sidst. Fuck. Jeg henter lige en sodavand. Mor, Nå, sodavand. Pis! Okay. Okay, jeg starter. Godt. Jeg skulle lige til at spørge. Vil du starte? Så. Pis. Det kan jo lige se den. Og August fik Bugla Juicy Pear. Jeg fik Den der grønne ting. den her. Okay, vi tager en sodavand. Ses. Jeg tager... Pepsi for evigt. Jeg skal tage en grøn en. Grøn. En god chilo. Jeg tror, det er den her. Det er sådan lidt en reklame. Pepsi. Pepsi, er det sikkert den? Det lugter lort. Er du hoved? Den er overhovedet grøn, den er sgu da gul. Næsepik. Det lugter fucking lort til. Det er den her, August. Den er sgu da mere gennemsigtig. Hvad var det for en? Det var den der. Den der, ja. Det ligner også den. Det er ikke Skal den gøre det? Nej. Åbn sgu lige den her. Nej, vi stiller dem på min bog. Nej, jeg stiller den bare i vindueskammer. Lige hvis nu bogen, den flipper over. Jeg har overhovedet spist den. Ja, Nå, smager den dårligt, eller godt? meget godt. Det er snart tyggegummi. Nej, bro. Og nu får det altså. Du skal ligesom give den en smølfespark. Ja. Gå Jeg på får- den der. Lever og onions. Olie. Er det den sorte eller den brune? Nej, du spænder bare lige igen. Ja. Du behøver ikke længe lige mod kameraet. Spænd nu ordentligt, Louis. Du skal Jeg kan ikke finde ud af at spænde. Du kan gøre det på den her, sådan der. Hvad fik jeg så? Du fik den samme som Dead mig. fish. Nej, det var den der. August, den der. Den landte sådan til på den der. Ej, det husker jeg så også sidst. Lige se, jeg får det der strawberry. Det er sgu da ikke den, Louis. Er det ikke? Nej. Det lugter også forfærdeligt. De alle lugter forfærdeligt. Jeg fik den der strawberry. Er det ikke den? Nej. Hvad så? Skal du lige finde den? Det ligner den her måske. Nej, August, det er den der. Det er altså den. Nå. Altså, lugter de stadig? Lugter de alle sammen klamt? Ja, det lugter alle sammen klamt. Kom så, Louis. Er det god? Hvad fik du? Ej, de er bare gode. Hvad fik du? Strawberry. Ja. Den er god. Jeg har fået bubblegum, du har fået strawberry. Hmm. Pisse, det er ikke nogen spil, det der. Ellers så ville jeg have fået bræk eller fersken. Tutti frutti skråstreg stinky socks. Det er også den, jeg fik i går. Hvad fik du så der? Jeg ved. Jeg fik stinky socks. Jeg fik den. Ja, også mig. Hvor fuck er den henne? Lad mig fejl på. Jeg spiller bare igen. Ja, jeg gør det. Helvede. Shit. Den er på den sorte. Toothpath. Er den på den sorte? Toothpaste eller hvad? Det kan godt være. Toothpaste eller hvad det er. Blueberry. Altså, tandpasta er jo ikke dårligt. Hvad? Og blueberry er heller ikke dårligt. Det lugter alle sammen dårligt. Og jeg tror også, at den her knude op. Det er girly. Tandpasta. Dårligt eller godt? Fint. Vi er bare heldige. Shit.
Og jeg fik den samme. Jeg må håbe, jeg får en. Au. Shit. Lad mig lige please. Tag den med fornuft. Gør lige igen. Nej! Fuck! Tag lige til. Okay. Nu kan faktisk tage med dig. Okay. Ja. Hvad er Jeg det? fik jo sådan set den dårlige. Altså, det er tandpasta. Ja, det smager tandpasta. En tur. Okay. For helvede. Kom nu. Godt. Oliver og onions. Hvad er onions? Det er løg. De er begge to dårlige. Og lige løg. Den er mere brun. Få det. Den her. Lever og... Det kan jeg ikke se det. Sidste gang jeg fik sådan en her, så var det med lever. Kom nu, bro, du kan godt. Føj for satan. Jeg har en dårlig kombi, Pepsi og... Ja. Hvor er jeg? Jeg kan stadig smage den. Nej, ikke den der. Den der. Baf, det er kastet op. Eller peach. Peach. Ej, den er stor. Den er stor i forhold til de andre. Den lugter lidt kraftigere end de andre, føler jeg. Og jeg kan stadig med det der lever. Fuck, jeg er heldig. Fik du peach? Jeg fik peach. Den smager godt. Alle gange jeg har fået den der, så fik jeg bræk. Det smager ordentligt godt. Og nu er det den der røde ting. Old bandage. Eller hvad? Eller hvad? Pomegranat. Jeg ved ikke, hvad der står. Og den er helt rød. Den her. Den er god fisk, tror jeg. Eller noget. Det var fint. Det lugter sgu godt. Men det er ikke. Nu skal vi spænde først. 1, 2, 3, go! Føj for helvede. Ej, jeg fik det toothpaste. Eller bubblegum. Ej, hvorfor er du så heldig? Jeg er bare så heldig. Jeg er fucking heldig. Jeg får alle de klamme, du får alle de gode. Nu det står toothpaste. Nej, tandpasta. Jeg kan gerne have med blueberry. Den smager fint. Ej, det var dårligt. Jeg fik lever. Det var... Jeg hader det her. Man får jo lever. No, anyways, det er en challenge. Kameraet der, er det ikke? Ja. Så kig. Der. Lille. Føj. Det er is it too late now to say sorry? Kom så, August, kom så. Noget galt? Oh shit. Ej, det der... shit, din seng. Fuck. Du beder bare til Gud om, at jeg får en dårlig en. Ja, det gør. Stinkbug. Toasted marshmallow. Det lyder fint, hvis jeg får den gode. Okay, så løber jeg. Eller du lyst til aften? Og vi skulle have en is, eller køre til stranden, eller et eller andet? Hvad siger du til det? Ja. Og der er noget her. Kommer du, August? Er det både hund, eller hvad? Hashtag pause. Og jeg kastede næsten op. August vil jeg kaste op. Der ligger Pepsi på den ting. Ja. Jeg fik den der stinkbug.
lugter helt sammen, så fucking ud. De lugter alle sammen dårligt. Man skulle lige det vores skraldespand. Apropos skraldespand, skal vi lige bare... Giv mig den! Hvad fik du? Ej, det er det værste nogensinde. Så du tog din Pepsi for helvede. Undskyld. Fuck. Hvilken en er min, hvilken en er din? Er det ikke den der? Jo. Jo, det er den der. Ej, men den så. Så hvis jeg får lever igen, så tager jeg den ikke, så spinder jeg igen. Fuck. Hvis jeg får lever Ej, igen, det står ikke med det. så er faktisk kun lige bedre til at skylle tingene. Okay, jeg spiller. Lige sit lever. Så får jeg våd hund. Banana. Det er tusvært. Banana eller våd hund. Håber du får bananer. Jeg har hørt, det skal være gode. Jelly bean bananer. Er det er sådan der. Sidste gang, så fik jeg våd hund. Tag det med fornuft, August. Det er den skraldespand. Du skal jo først lige ind i kameraet. Så er du sådan en YouTuber. Pepsi for the win. Det smager dårligt. Det smager ikke af våd hund. Det var det samme med den der stinkbok. Jeg troede, det ville smage af mariehøn. Ikke fordi jeg har spist mariehøn. Det er bare lugten, og så kan man sådan... Kan man lugte det tilbage, og så smager det ligesom det. Det samme med, når man smager regnbuevand, og siger man det lugter af ben. Nej. Hvad fik du? Den der tutti frutti stinky saks. Please, 2 af 10. Du skulle være glad for, at du ikke fik lever 2 gange i træk for helvede. Der ligger 2 jellybeans her. Hvorfor gør det også? Nå, var det tilfældigvis, der jeg kastede? Nej, jeg viset. Jeg er klar til at dø. Okay. Hvad har du fået? Den der... Tutti frutti eller stinky socks? Nej, bare lugten giver mig kvalme. Helt seriøst. Det gør lugten også med mig. Ja, hvorfor laver vi den her video? Vi tager den her som sidste, og så slukker vi ikke. Ja. Hvad fik du? Jeg er heldig. Jeg fik den her video. Vi ses. Køb den. Nej, det var det ikke!